Hvordan går det? Har I brændt nok? Ja, med det her vejr, så kan vi brænde lertøj i morgen. Lad os håbe, det holder. Så kan jeg gå i gang med en krukke af egen lær, jeg har. Ældet godt. Ja. Ja, du kan glatte den sådan rigtig glat imellem med fingrene, eller du kan skrabe med den der skal der. Også den er blevet rigtig flot, synes jeg. Ja, det synes jeg faktisk også, den er. Ja. Så, jeg starter på ny. Men jeg har nogle pinde dernede, man kan bruge. Jeg har faktisk en rigtig fin en. Ja. Som kam. Med at lave til mig. Jeg fik et stykke af hans kam. Den kan man bruge til at sætte små prikker med. Oh, ja. Og så den prøver jeg. Den her, i stedet for at krydse i en pind, så sagde han, den kunne jeg bare have meget længere. Så der er sådan en lille kryds dernede. Nå, prøv at bruge nogle af dem, hvis du vil. Nu skal der bare trykkes godt ned i her. Så laver man det. Ved du hvad, Birk, når du har nogle sten, så kan du godt lige så forsigtigt, hvis inden de kommer ud over det hele, så putte dem op i krukken her. Hvorfor er det, at vi putter stenen i? Ja, det har min mor lært mig. Og det har hendes mor lært hende. Det gør vi. Vi putter altid sten i. Jeg tror, hvis ikke man gjorde det, så springer det. Så kan det ikke holde til noget. Det er godt, Birk. Så bare putte en masse af de der sten i nu. Ja, ja, flere endnu. Ja. Godt, og så bare alt det godt sammen. Er det sådan lidt fugtigt? Ellers tager vi bare lige lidt vand her. Ja. Det skal nok vand på. Hæld noget ud over. Så det bliver fugtigt. Hvordan brænder vi så lertøjet, når vi er færdigt? Ja, altså først så skal det tørre. Det skal tørre i mange dage og i solskin, til det er helt, helt tørt. Så når man mærker på kinden, så må det ikke være koldt. Og så pakker vi det ned i jorden sammen med noget brænde og noget halm. En mile, ligesom man brænder trækul faktisk. Det har du nok set din far gøre. Og så kan vi godt have mange krukker der, vi kan have for mange i byen. Og så bygger vi ligesom sådan en ovn af græstørv. Og så skal den brænde hele dagen og hele natten. Og man skal holde øje med, at der er ild i hele tiden, men ikke for meget ild, fordi så springer krukkerne. Og så efter et par dage, når det er koldt, og der ikke kommer røg ud mere, så kan man tage tingene ud. Så er de klar til at bruge. Jeg tror, det er gået rigtig godt. Det vil jeg gerne. Der gik godt nok hul i den i nat, hvor jeg ikke passede den. Men det ser ud til at have været rigtig varmt, det tror jeg. Det er spændende, om vi har holdt. Ej, den er helt fin. Hvad med den her? Den er helt flad. Ja, den har I da lavet, ligesom de gør i lejre. Med sådan en helt flad bund og sådan nogle ringe ovenpå. Det er et kæmpe arbejde, synes jeg. Jeg synes, det er lettere på den måde, vi laver dem. Men man kan lave dem meget høje, så det er lidt smart. Jeg tror, hun skal bruge den til at gemme den. Jeg stiller den bare hen her.